Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i dokumentaren Time fra 2020. I met my husband Robert when I was 16 years old. I had married my high school sweetheart. We had purchased our first home, put the deposit down on our first business. We were about to blow up. Getting close to Aunt Sandra's house. And little does she know what's coming. Så er det tid til at snakke om Time. Og det er det nærmeste, vi kommer på en joke i den her episode, for det er rent faktisk en alvorlig sag, vi skal kaste os ud i. Og når jeg siger, vi skal snakke om Time, så mener jeg altså 2020-dokumentaren med den irriterende, simple titel Time, som jo er et mareridt at søge på, men det har jeg jo brokket mig over flere gange. Og Time er jo en af de dokumentarer, der er hottest tippet i dette års Oscar-race. I optagende stund er vi nogle dage fra at få nomineringerne til dette års Oscar-halløj, så jeg ved ikke, om den bliver nomineret, den her, men det er den hårdt tippet til, så derfor tager jeg chancen og anmelder den allerede nu. Sådan er det. Og den her dokumentar Time, den er fortalt i sort-hvide billeder. Og den består af delvis nye optagelser i skarpe HD-optagelser og så en masse gamle hjemmevideoer. Og hele filmen spiller blot 80 minutter. Og historien er næsten lige så simpel som titlen. Det vi følger i den her film, det er simpelthen, at vi følger den sorte kvinde Sybil Fox Richardson, som er mor til 6 børn. Og hun kæmper i øjeblikket med at få sin mand, Robert G. Richardson, frigivet fra fængsel, fordi han aftjener en dom på 60 år. Og det er altså en kamp, hun har kæmpet i mange år, det her. Robert, han har siddet inde i fængslet i 20 år nu. Og det er ligesom udgangspunktet for den her film. Jeg vil ikke sige mere om historien lige nu. Det er filmens pitch. En mor med 6 børn kæmper for at få sin mand ud af fængslet. Det er Time. Og filmen, den er instrueret af Garrett Bradley. Navnet afslører det ikke, så jeg synes, det er okay lige at sige det, men hun er både kvinde og sort. Det er hendes instruktørdebut, spillefilms instruktørdebut, hvis jeg ikke har misforstået det. Og hun har lavet en masse dokumentarkortfilm før, hun har vist nok også lavet en fiktionsspillefilm. Men under andre omstændigheder, det her, det er hendes spillefilms dokumentar instruktørdebut, Garrett Bradley. Og ja, rollelisten er jo så, som sagt, de her personer, jeg allerede har nævnt, Sybil Fox Richardson, som altså er moren i den her familie, Fox Rich kalder de hende nogle gange, og Robert G. Richardson hedder manden, der sidder i fængsel, Rob G. Rich bliver han nogle gange kaldt, og så er der de 6 børn, Rob Rich the Second, Freedom, Justice, Lawrence, Malik og Remington, som er lidt svært at holde styr på. Men sådan er det. Og det er simpelthen setupet i den her film. Vi følger morens kamp, så vi følger hende, og så er der alle de her hjemmevideooptagelser undervejs, som vi også ser løbende. Og det er så klippet sammen. Så det er både fra fortiden, for de unge, det her par, og så helt op til nutiden, hvor hun stadig kæmper. Det er udgangspunktet for Time. My son Remington, he was the eldest at the time, and I said to him, they are requiring me to go to prison, and I'm going to have to leave you, and I am going to need you to help your grandmother with your brothers. He broke out crying, screaming, and howling. I thought you said you wasn't going to have to go. And I'm crying, and I'm saying, I know, I didn't think they were gonna make me go. Jeg synes lige så godt, at jeg kan melde det klart ud fra start, så vi alle sammen er på samme side. Jeg synes ikke, det her er en særlig god film. Jeg synes ikke, det er en særlig god film, og jeg synes ikke, det er en særlig god dokumentar. Der er problemer i filmens præmis. Der er problemer i dens måde at fortælle sin historie på. Der er problemer i selve formen på den her dokumentar. Det er i hvert fald min mening. Men lad os tage det fra en ende af. Bare lige vi tager det fra en ende af. Det er det nemmeste. Baseret på den her korte
plotbeskrivelse, som jeg lige gav. Hvad er så ens første tanke? Lad mig spørge om det. Jeg har ikke læst om den her dokumentar, inden jeg så den, andet end lige den hurtige linje, der lige står på IMDb. Så jeg er ikke gået dybt ind i den, så jeg ved ikke, hvad den handler om, andet end det lige, bare den ene sætning der. Så min tanke i hvert fald, da jeg hørte om plottet i den her film, det var, wow, det her det er historien om et justitsmord. Altså, den her tapre sorte kvinde, hun kæmper for at få sin uskyldige mand ud af fængslet. Det lød som om, det var det, den her film handlede om. Men meget hurtigt, så, da jeg sad og så den her film, så begyndte det også at gå op for mig. Det er egentlig underligt, at den her film ikke nævner overhovedet, hvad det er, den her mand skulle have gjort, eller rettere ikke gjort i fængslet. Ham, der sidder i fængslet. Hvorfor siger den ikke noget om det? Det, den præsenterer os for, det er den her tapre sorte kvinde, der kæmper for sin mand. Ene kvinde opfoster hun de her 6 børn, og det er altså meget fint. Men hvorfor er det, den ikke nævner, hvad selve sagen handler om? Det bliver en lille smule påfaldende ret hurtigt. Bare roligt, den bliver nødt til at nævne det på et tidspunkt, men den nævner det ikke til at starte med. Og grunden til, at filmen ikke nævner, hvad det er, det handler om det her til at starte med, det er, at manden er skyldig. Han er 100% skyldig, den her mand, der sidder i fængsel. Han har gjort det, han sidder i fængsel for. Og den tabre kvinde, der kæmper med familien uden for fængslet, hun hjalp ham. Men faktisk må filmen ende med at indrømme det efter et lidt stykke tid. Det, Sybil, som hun hedder, som lad os kalde hende det undervejs, ja, Sybil, hun har faktisk også været i fængslet i 5 år. Og hvad var det så egentlig, den her familie, eller det her par gjorde, som der er skyld i, at manden han havnede i fængsel? Væbnet bankrøveri. Wait, what? Ja, den her mand, Rob, der sidder i fængslet, han er rent faktisk skyldig i væbnet bankrøveri. Så hvad er det helt præcis, konen kæmper for ude i friheden der? Nå, men det, hun kæmper for, det er sådan set, at han fik en dom på 60 års fængsel. Og det synes hun er for meget. Og et eller andet sted, så er det jo fair nok, men jeg synes ikke helt, det var det indtryk, jeg fik af historien, da filmen startede. Der virkede det netop som om, det var kampen for en uskyldig mand, eller sådan et eller andet den stil. Men det er det så ikke. Og faktisk synes jeg, at det kendetegn for den her film, den er ekstremt uærlig i sin præsentation af historien. Det viser sig, at der er rimelig stor afstand mellem det, som filmen foregiver at handle om, og det, den rent faktisk viser sig at handle om løbende undervejs i filmen. Og det er lidt frustrerende. Altså Sybil, den her kvinde, hun opfører sig, som om hun er offer for justitsmord. Hun siger det ikke decideret, men hun opfører sig sådan, som om det er det. Altså Sybil, hun mener, at hende og manden er blevet røvrendt af systemet. Det er simpelthen så uretfærdigt, den her behandling, de har fået. Men hun er ikke så forfærdeligt interesseret i at fortælle om, hvad det er, manden har gjort. Hun vil hellere snakke om fængselssystemet, der er racistisk, og det er jo det rene slaveri, og det er den hvide mands forsøg på at holde den sorte mand nede, og det er så uretfærdigt, og i øvrigt, så var parret jo desperate, da de røvede det der bank, så, I mean, desperate people do desperate things, som hun siger. Så hvad? Så er det okay? Faktisk synes jeg, det er meget sigende, en lille sidebar her, at i filmens pressemateriale, i de her korte sætninger, hvis de rent faktisk nævner, at det er et bankrøveri, der ligger til grund for den her historie, så tilføjes der hver gang, jamen, men de var desperate. Nå, men så er det okay. Nå, okay, jeg vidste ikke, de var desperate, de her bankrøver. Jamen, så go ahead. Altså, det synes jeg altså virker uærligt. Og det hele kommer til at handle om, at Sybil, hun er bare meget vred på myndighederne. Hun mener, at myndighederne er ligeglade med, og nu bruger jeg hendes ord, endnu en nigger, der sidder bag trammerne, som ikke burde være der. Det er det, hun konkret siger. Er det ikke en sandhed med modifikationer? Jeg mener, altså, manden er skyldig. Han har begået et røveri med et våben. Så der er et eller andet, der ikke passer her. Hvad skete der under det der bankrøveri? Hvorfor endte han med at få 60 år i fængsel? Det virker meget, meget dramatisk, synes jeg. Jamen, det er filmen overhovedet ikke interesseret i at fortælle os noget om. Den fortæller os ikke, hvad forbrydelsen er.
til at starte med. Det kommer først lidt ind i historien. Og den fortæller os aldrig om selve forbrydelsen, det her bankrøveri. Og det er ikke det eneste, den her film ikke fortæller os om, men det kommer vi lige tilbage til senere. Inden vi går videre, så lad mig lige understrege, at jeg tror godt, vi kan blive enige om nogle ting. Ja, det amerikanske fængselssystem er noget lort. Det synes jeg, vi har set mange eksempler på, og hørt mange historier om, og set dokumentarer med, og læst artikler om. Altså, den er jeg med på. Det amerikanske fængselssystem er bad. Altså, det, ja, lad os sige det. Lad os være enige om det. Og jeg tror også, vi kan være enige om, at sorte får en ekstra hård tur i det her fængselssystem. Uden at have sådan dykket ned i tallene for nylig, så er jeg ret sikker på, at der er dramatisk statistisk grundlag for at påstå, at sorte er hårdere ramt af fængselssystemet i USA end hvide. Det er en problematik, som der er mange, der har snakket om, og mange, der har nævnt. Så selvom jeg ikke lige har friske tal foran mig i hovedet, så køber jeg også den del. 100%. Lad der ikke herske tvivl om det. De sorte er hårdt ramt af fængselssystemet. Og så er der også det her med dommen på 60 år for et røveri. Det virker virkelig, virkelig, altså det er meget. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil synes var rimeligt for et væbnet røveri. Det kommer måske an på så mange faktorer. Er der nogen, der kom til skade undervejs og sådan noget? Ja, det, men altså 60 år virker så meget. Så okay, lad os være enige om de ting. Ja, fængselssystemet er noget lort. Ja, de sorte er hårdt ramt. Og ja, 60 år virker så meget. Lad os være enige om det. Hvorfor med det i mente, hvorfor er det så ikke, at time... hvorfor har den ikke en klokkeklar sag i sine hænder, hvis vi er enige om de ting? Før vi snakker mere om det, så lad os lige snakke en lille smule om formen, fordi selve indgangsvinklen til den her film, den er allerede manipulerende time i måden, den fortæller sin historie på. Som sagt, hele filmen består af enten hjemmevideooptagelser eller nye, skarpe HD-optagelser. Men hele filmen er i sort-hvid. Og hjemmevideooptagelser lavet på et mini-DV inden for de sidste 20 år, er jo ikke sort-hvid. De er farver. Så med andre ord, de er blevet lavet til sort-hvid i den her film, for at de skal fremstå mere rå. Så hele filmen ser sort-hvid ud, i stedet for det sådan grynede, mudrede, brune, gamle hjemmevideooptagelser, så har det hele det her sort-hvide, stark, lækre look. Det ser meget lækkert ud. Men det er jo også grund til, at de nye optagelser ikke er lavet i farver. De er også lavet sort-hvid, for det ser mere råt ud, og det ser mere ægte ud. Og allerede i den stil, bare det med, at man tager gamle hjemmevideooptagelser og gør dem sort-hvide, for at det skal virke mere råt og realistisk, allerede der føler jeg, at som om at filmen forsøger at tvinge sin pointe igennem ved at manipulere os. Og apropos manipulation i den her film, så jo mindre sagt om den enerverende klavermusik, der sovser alt ind, jo bedre. At the beginning of every year, every New Year's Eve for the past 20 years, we have always started the new year knowing that this was going to be the year that my husband was coming home. And if you haven't done something in the courts by Thanksgiving, then you know that you're about to end the year and you're still going to be incarcerated. The hope that you've given yourself all year long, or the truth be told, the lie you've given yourself all year long, you have to accept that maybe this just wasn't the year. But next year is the year. Selve manipulationen, som jeg har et problem med i den her film, den stopper ikke ved den visuelle form, fordi der er en helt, altså bare måden at fortælle historien på er manipulerende. Der er en hel masse ting, som filmen ikke har lyst til at fortælle os om. Og jeg tror også, det er derfor, at historien ender med at være så dårligt fortalt. Det er meget svært at få overblik over, hvad den her sag handler om. Vi ved, at den her mand har siddet i fængsel i godt 20 år, når filmen starter. Vi ved jo også, så efter et stykke tid i hvert fald, at der er tale om røveri, og vi ved, at Sibyl, hun synes, det er dybt uretfærdigt. Men vi ved ikke, hvad der rent faktisk skete under det her røveri. Filmen fortæller os vitterligt stort set
intet om det her røveri. Den fortæller os meget lidt om det retsmæssige forløb. Der bliver nævnt sådan henkastede ting her, lidt små informationer her og der, men jeg mangler desperat konkret information. Hvordan endte den her mand med at få 60 års fængsel? Et eneste Google-opslag. En paragraf på første side på første Google-opslag gav mig mere information om den her sag, end hele filmen gør. Og det siger noget om, hvor meget tilbageholdende den er, og hvor manipulerende den er. Og det hjælper så heller ikke på forvirringen, og på måden, den her film fortæller sin historie på. Det hjælper så heller ikke, at der ikke er nogen årstal på de her billeder. Så man ser hele tiden gamle optagelser, og så ser vi nogle nye, og så har manden været så mange år i fængslet, så nævner Sibyl lidt med, at hun har været så mange år ude, og det er meget svært at få konkret kontekst på de her scener, vi ser. Altså man har fornemmelsen af, også fordi filmen ellers er så manipulerende, og fordi alt er gjort sort-hvidt, så er det svært at tidsbestemme nogle af de her gamle optagelser, man ser, hvilken rækkefølge kommer de i. Jeg er svært ved at fornemme tidshorisonten på alt det her, der foregår i filmen. Det er som om Time konsekvent nægter at fastlægge en tydelig timeline for, hvad der egentlig er sket i det her pars liv. Den nægter at gå i detaljer omkring sagens forløb. Den nægter at komme med fakta omkring den her sag, som det hele i bund og grund handler om. Og hvorfor det? Måske er grunden til, at filmen ikke fortæller os om de her ting og sætter for meget fakta på og giver os for meget information. Måske er grunden til det, at så vil vi miste sympatien for det her ægtepar. Altså, en mand, der begik væbnet røveri, hvis medskyldige kone synes, at nu har han skulle sidde længe nok bag trammer. Altså, det er ikke så lækkert et pitch, vel? Det er meget federe pitch at fortælle, at den her historie handler om en tapper sort kvinde, der kæmper for at få frikendt sin mand, der er blevet trådt på af systemet. Ja, det er en mere lækker framing, men den er lidt længere fra sandheden, end den første version, jeg gav. Og fidusen er, det som Time gerne vil have, den vil gerne handle om den her tapre kvinde Sibyl. Den vil gerne have kørt hende i stilling som den store frelser og forkæmper for de sortes rettigheder. Det er udgangspunktet for den her film. Vi skal følge hendes kamp. Og tak skal du også have, hun er noget af en damptrummel af en kvinde. Faktisk så fylder Sibyl så meget i den her film, at vi ingen fornemmelse har for hendes mand. Vi hører og ser næsten intet for Robert. Okay, fair enough, han er jo i fængsel, så, og man har muligvis ikke kunne få kamera ind til ham i fængslet, men han optræder heller ikke i de gamle optagelser, altså andet end sådan lige korte glimt. Så manden, det her handler om, er næsten ikke med i filmen. Vi ved intet om hans oplevelser i fængslet. Vi ser nogle korte glimt af ham i de gamle optagelser, men i de nye optagelser handler det kun om hende. Det handler kun om Sibyl, og faktisk, vi ser de her 6 børn, som de har. De er også en del af historien, og filmen følger dem sådan en lille smule her. Det er sådan lidt spredt, det virker sådan lidt random. Men filmen er så dårlig til at fortælle den her historie, så det er fuldstændig umuligt for mig at holde styr på de her børn. Der er 6 af dem, og de bliver aldrig klart defineret. Jeg har ingen styr på, hvem der er hvem, og der er også 2 af dem, der er tvillinger. Og ligesom om de her børn, de bare sådan dukker op, når de skal være lidt fyldt i filmen. De er sådan statister i deres egen historie. Nej, det her, det er Sibyls scene, og hun har fanden fuck med ikke tænkt sig at dele med nogen. Det er det indtryk, man får af den her film. Det er Sibyl, der holder foredrag. Det er Sibyl, der anklager systemet. Hun brokker sig over den behandling, parret har fået. Hun prædiker om de her uretfærdigheder. Og når jeg siger prædiker, så mener jeg virkelig, at hun prædiker. Decideret stiller sig op i en kirke og begynder at prædike. Altså, men ærligt talt, det virker dybt manipulerende, den måde, hun er kørt i stilling på i centrum af den her film. Og hendes taler og hendes måde at sige tingene på og hendes pointer virker dybt instuderet. Og jeg forstår på folk på nettet, når jeg sådan tjekker, hvad anmeldelserne er på den her. Og jeg tror, den har 98% på Rotten Tomatoes, og så var det, jeg tjekkede. Jeg kunne fornemme på folk, at de roser den her film til skyen. Og der er så mange anmeldere, der synes, den er så fantastisk. Den afslører det her fængselssystem, og den krystalliserer, hvordan sorte bliver behandlet af systemet. I'm sorry, det er det rene vås.
det handler den her film overhovedet ikke om. Det her handler overhovedet ikke om de sortes behandling af fængselssystemet. Vi hører ikke om en eneste anden fange end Robert, hvis vi ikke lige tager Sybil med, fordi hun er jo, ja, forstår mig ret. Vi hører ikke om nogen, der sidder inde i øjeblikket. Faktisk hører vi stort set intet om, hvad der foregår inde i fængselssystemet i øjeblikket. Der er ingen data, der er ingen tal på påstandene om, at sorte får en hård behandling. Igen, den køber jeg, men der er ikke noget i filmen om det. Der er ikke nogen billeder inden for fængslet, der er ikke nogen interviews med nogen som helst fra fængselssystemet, der er ikke interview for nogen som helst fra retssystemet, der er intet i filmen andet end Sybil, der står og brokker sig. Og ja, som sagt, jeg ved fra andre kilder, at det passer af de her ting, hun siger, og den her måde, og hendes opfattelsessystem. Jeg ved, det passer. Den del af historien er ikke op til debat. Det jeg synes, der er op til debat, det er selve filmen her. Måden, den fortæller historien på, den fortæller ikke noget om den her situation. Vi ser ikke noget fra fængslerne, vi hører ikke noget fra fangerne, vi ved næsten intet om filmens hovedperson, Rob. Det eneste, vi hører om her i Time, det er den her kvinde, der står og råber op om, hvor uretfærdigt alt er. Og mens hun gør det, så undgår hun elegant alle former for detaljer, der kunne skabe noget som helst nuance i det her drama, eller kaste nogen som helst tvivl på hendes framing af den her historie. Og det virker uærligt. Og det gør Time også. Som sagt, jeg synes, den her films præmis er falsk. Jeg synes, dens framing af sin historie er manipulerende. Som dokumentar, synes jeg, Time er stærkt problematisk. Og jeg vil lige understrege, at jeg er ikke et sekund i tvivl om, at de problemer, filmen nævner, er reelle. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at der er mange sorte, der er fanget i det her modbydelige system. Det, jeg har et problem med, er denne her specifikke films behandling af sin egen specifikke historie. Der synes jeg altså godt nok, der mangler noget. Og jeg indrømmer blankt, det kan være, at jeg er en lille smule for hård ved Time. Det kan godt være, at jeg er ophængt på fakta og konkret information og sådan noget. Måske er det her en film, der skal føles, hvor man skal sætte sig ind i den her kvindes kamp, uden at man går så meget op i detaljer og fakta. Det kan godt være, at det er det, som den her film gerne vil have fat i. Og hvis det er det, den vil have fat i, så er det fair nok. Så er det bare ikke længere en dokumentar. Time kan streames på Amazon Prime, også hvis man er her i Danmark med en helt almindelig dansk konto til sitet. Der er ikke noget information om en fysisk udgivelse lige i skrivende stund. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.